Action! Ja, og goddag igen. Velkommen til Mokko TV. Jeg er John Olsen. Jeg er Danmarks ældste YouTuber. Ja, jeg kigger ikke altid, det er fordi jeg er nærsynet. Jeg kigger ikke sådan altid lige ind i linsen, fordi jeg bliver simpelthen skældret. Jeg bliver også nødt til at kigge sådan, hvor jeg går. Og jeg tror faktisk, jeg har mine læsebriller af. Nej, jeg kigger ikke sådan lige ind i linsen altid. Ja, fordi linsen er der, så skal jeg gå og kigge. Jeg bliver sådan helt bælleret. Det er rigtig mange timer, jeg laver video. Så... ja, jeg kan godt se, der er kamera her foran mit hoved. Men jeg går også og kigger, og går jeg ud og kigger ud vinduet nu for eksempel. Jeg ved godt, man burde selvfølgelig kigge i kameraet der. Men det, jeg har selvfølgelig skulle have et stativ, hvor man kan sidde og glo på kameraet. Men det er altså ikke fordi, jeg ikke kan kigge på, det er altså ikke jer, det er kameraet. Jeg kan gå og kigge på det kamera hele tiden. Jeg er godt klar over, at der er kamera her. Klokken er 20:02. Og jeg er lige blevet færdig med at indtale den tegneserie, men min upload har det problem, det går i gang. Det siger nu, jeg har fire. Ja, der er 4-5 i kø, jeg ved ikke, hvor meget der er. Det er del 3. 3, 4, 5, 6. Ja, der er fire dele i kø. Så når upload stopper her for eksempel, så skal jeg tage det hele af igen. Og det problem har jeg haft i gang, så det er ikke sådan, så er det gode det at putte 10 filer i kø. Og når det går stå, så skal jeg. Men det er så en ekstra video. Ja, vi kan kalde den, der er 3 uger til lønningsdag. Det er fredag den 7. Det tror jeg, der er. Ja, det er fredag den det er fredag den 7. september. Og der er 3 uger til lønningsdag. Og jeg har som vanligt har jeg ikke særlig mange penge, det er klart. Når jeg betaler mine mega afdrag, jeg lige betalt næsten 7.500, har jeg betalt, kviklån 1.000, og jeg har betalt 6.400 i mandags. Ja, 1000 kroner fra. Det er klart, jeg kunne have stået med 7.400 nu, så det ville være helt andet noget. Så kunne jeg gå ned og, ja, kunne jeg gøre, hvad jeg lyst til. Jeg kunne ned og spise mig en bøf. Jeg kunne tage på café nede i Lønby, jeg kunne gå biografen, eller det ved jeg ikke. Købe mig en ny kamera til 2000. Så ja, men jeg er godt glad og tilfreds med, at jeg har betalt regninger og mit afdrag. Det er meget tilfreds, men det er selvfølgelig surt. Jeg ikke har særlig mange penge, men det må jeg bare tage som udfordring. Det gør jeg lige nu, ved, ja, jamen jeg bruger ikke penge nu. Jeg har ikke brugt penge siden tirsdag, jeg var Netto. Og nu er det fredag dag, så jeg skal prøve lige at komme over weekenden her. Og jeg vil lige gemme mit sidste mælk. Jeg må simpelthen stoppe med at drikke mælk nogle par dage. Jeg har vist kun 1 liter mælk. Det er svært, når jeg er vant til at gå og drikke. Men det er min havregrynmælk. Og der er, set, der er en lille bitte chat kartoffelsalat tilbage. Jeg tror simpelthen, at vi tør en svinehakkebøf op. Jeg tror en af de poser her. Der kommer en masse hakkekød. Men der er stadig en god bøf, men det gemmer vi til sidst på morgen. Så var der 4 sådan nogle svinehakkebøf. Jeg tror, jeg vil passe den. Vil du tage bare en enkelt en op her, så jeg kan starte den i morgen her. Og spiser jeg simpelthen resten af kartoffelsalaten. Det gør vi nemlig, så er en god stor en. Ja, jeg tror, de er lige store alle sammen. Så tager bare den, jeg har taget. Så er der 3 tilbage, og det er hakket svinekød. Så jeg ved ikke, hvad det hedder. En svinehakkebøf, en hakkebøf og svin. Ved du hvad, den starter vi simpelthen i morgen og bruger den rest af kartoffelsalat. Der er ikke særlig meget tilbage. Der har jeg også stort filmet. Ja, det er altså lidt nemmere med at åbne.
Der er ikke særlig meget. Jeg spiste natmad i går. Jeg spiste resten af de der to farskoler i går. Med klædt kartoffel. Men der er der nok, der er en lille smule der, og så til en enkelt hakkebøf, der spiser det simpelthen i morgen. Ja, jeg har faktisk ikke spist frokost, men jeg tænkte faktisk på, åh, det er helt glemt. Ved du, vi skal simpelthen have lavet nogle pomfritter til fredag. Den har været åben 8 dage her. Så vi skal simpelthen have skåret toppen af her og skrabet. Der er en lille smule bare næste sov. Så skal vi simpelthen have lavet pomfritter med cola. Så det bliver simpelthen min aftensmad. Så laver alle de her pomfritter her. Og der er et kilo nu. Ja, jeg har også noget grøntsager, det har altså ligget her rigtig lang tid. Jeg ved ikke, om det har ligget et år. Jeg ved ikke, om man kan spise det. Men det må jeg lige kigge på. Dem skal jeg lige herude kigge. Men altså har jeg 7 pakker rugbrød. Der er 4 her. Og 2 pakker der på steg. Og der er også 3. Der er 7 pakker rugbrød her. Ja, så er der de her forskruer. Jeg tænker, at jeg lige stege. Ja, der er 3 forskruer. De har altså også ligget her et års tid snart. Dem skal jeg også have spist. Og der er en pakke af det her fars gamle, lidt klamme farskoler. Dem laver jeg så en gang om en uges tid med noget ris. Jeg koger en masse ris, og så laver jeg noget det sidste. Men der er faktisk fint vejr i dag til mig. Solen koger ikke ned. Man kan faktisk godt gå en tur. Men jeg har altså lige indtalt tegneserier, kopieret, og jeg har lavet en masse. Så jeg tager godt tænke mig lige lægge en times tid og lige se Netflix, og ikke bare stress afsted ned, for det er også ved at uploade. Ja, super dejligt vejr, og jeg håber simpelthen, at det fortsætter sådan til efteråret. Ja, det må godt være sådan her 14 dage, 3 uger for mig, og til vi kommer til oktober. Så jeg håber, det var sidste varme for i år, men min lejlighed er altså stadig meget lummer. Jeg må simpelthen åbne min altandør i nat, for det var simpelthen på lummer. Jeg kunne ikke sove. Og langt over 25 grader. Ja, det er der stadig. Min lejlighed er 24 grader varme. Ja, selvom jeg har været åben hele natten og her, så der er altså stadig 24-25 grader. Så, ja, hvad har jeg planer for weekenden? Ja, det er jo jer, der har fulgt mig på min YouTube. I ved jo, at jeg har ingen penge rigtigt, så det er de få penge, jeg har nu. Det er kun til mælk og brød eller andet. Og, ja, jeg kunne egentlig så godt spise noget slik, men det, når jeg skal ikke bruge penge i en uge, så kan jeg ikke lige cykle ned og gøre 40 kroner. Det må jeg så gøre næste weekend. Næste weekend skal jeg til Virum efter en god pose slik. Ja, det kan også godt være, at Netto har et eller andet pose slik for 15 kroner, så det kan være, at jeg bare skulle købe det. Det må jeg så gøre om næste weekend. Så men lige nu til tirsdag onsdag næste uge skal jeg ikke bruge nogen penge. Og jeg skal bare forsøge at komme igennem dagene. Det vil sige, at jeg skal se Netflix, og jeg kan spille noget. Jeg kan ikke spille computer mange dage. Men nu er der kommet lidt mere ro på, nu er regningerne betalt. Så nu er der ikke noget sådan panik. Ja, det regner ikke. Men jeg har stress. Jeg tror simpelthen, at nu er del 3 her. Af den der tegneserie, den er del 4 uploader. Jeg tror, jeg vil lægge en times tid at se Netflix. Jeg mangler vist sidste afsnit. Jeg har svaret på kommentarer, om det gider jeg så ikke lige nu. Ja, det er den American Horror Story, jeg vil se. Jeg tror faktisk det sidste afsnit, nej, der er et mere afsnit, det tror jeg faktisk, jeg vil se færdigt, så vil jeg muligvis gå en tur. Ja, nu er videoen 10 minutter, og lidt, så kan vi godt stoppe. God fredag til jer, god weekend, og tak for at subscribe. Jeg ved godt, min video er ikke sådan særlig spændende, men I skider støtte en gammel, jeg er jo Danmarks ældste YouTuber.
Hvis I gider støtte en gammel fattig YouTuber, så giv min video en like og tag subscribe. Det er som sagt, det er sjovere at optage videoer mange, men nu vil jeg stoppe videoen, og så vil jeg uploade den her også. Og cut.